Super, perfekt. Fodbold på Vedersø Idræts Efterskole er lige med gode faciliteter, højt humør og plads til alle. Vi træner seriøst med teknisk og taktisk træning flere gange om ugen, så alle udvikler sig. Og vi har et stærkt trænerteam under ledelse af Martin Holm Pedersen, cheftræner med trænererfaring på Randers Freja og AGF, samt fodboldfaglig ansvarlig på Topcenter Midt i AGF. Henrik Tømmer Pedersen, angrebstræner og tidligere landsholdsspiller og mange års Premier League-erfaring. Trivsel og fællesskab er for os vigtigere end store idéer, og vi lægger vægt på fair play i alt vores tilgang til spillet. Vi er klar til fodbold. Er du? Hvad kan du det for?